Velkommen til ekstraordinær byrådsmøde. Tak fordi I har været til med relativt kort barsel. Der er derovre ud for Louis Lindholm og Øster Hansen, men byrådet er fuldt ud beslutningsdygtig. Så dygtig, det vil resten af mødet så vise sig. Vi har et punkt på dagsordenen, jeg skal høre, om vi kan godkende. Og hvorfor egentlig holde det ekstraordinært, det her punkt? Det er fordi, der er nogle ting, der skal nås og gøres inden 1. januar. Nu har vi snakket om i den her by igennem rigtig mange år, ønsket om at formidle vores historie i en helt anden liga på et meget højt niveau. Og det har, ja, kære barn har haft mange navne. Et festningscenter, senere formidlingscenter, for festningsbyen. Og det, der egentlig er på spil med sagen her i dag, det handler om at udskille vores museumsvæsen fra kommunalt til at ligge i et selvejende såkaldt DSI. Og det har haft et tilløb til her senest over, ja, særligt de seneste par år. Da vi lavede budget 2022, der bestilte forligspartierne dengang nogle analyser, der skulle belyse, hvordan kunne man komme videre med den grundidé, der har været bredt født i byen gennem mange år. Der kom analysebureauet Bak frem til den konklusion, at der er klart et potentiale, og at man med fordel kunne gøre det i en selvejende konstruktion. Da vi så lavede budget for 2023, det vil sige for et år siden, der besluttede det, at borgmesteren og formanden for bosætning i turismeudvalget og formanden for kultur- og idrætsudvalget, vi fik til opgave at nedsætte en styregruppe med inddragelser af interessenter fra civilsamfund og erhvervsliv, som fik til opgave at prøve at arbejde videre med, hvis man så skulle gøre det, så skal der ligge et eller andet beslutningsgrundlag, så godt man kunne råde, sådan som byrådet senere havde noget forhold til. Vi har fået rigtig god hjælp af nogle kompetente mennesker med i vores arbejde. Anders Østergaard, CEO og ejer af Jazz, har sat sig på bordet, det er vi rigtig glade for. Og så har vi fået god hjælp fra Jens Bank og Danske Digitale Medier. Og vi har fået rigtig god hjælp også af Christian Herskind, der sidder i det, der hedder Landskomiteen for Bevaring af Fredericia Vold, som jo også har arbejdet med det her hjemme. Og så får deres indflydelse også. Og sidst men ikke mindst, så har vi også rigtig god hjælp af Henrik Harnov, der til daglig er museumsdirektør i Odense, som har været på en lignende rejse af det, vi nu står. Tilbage lige før sommerferien, der kom vi til byrådet og anmodede om en principbeslutning for at se, om vi er på rette vej. Det var der heldigvis bred opbakning til byrådet, at det var rette vej, vi var på. En af de principper, vi lagde ned over, det var, at byrådet siger, at råderetten over Forsgrunden, Sjællandsgade, den ligger nu til det formål at etablere et museum, formidlingscenter, festningscenter, man kunne næsten kalde det lige nu, hvad man vil, men det er til det formål. Det er nok ikke helt sandsynligt, at et festningscenter kommer til at fylde hele det fodaftryk, men på et eller andet tidspunkt, så kommer der noget der, og så har byrådet lige til det sagt med hinanden, den er hegnet ind til det formål. Og nu står vi så her på skuldrene af en række dokumenter, som skal til for at komme i gang med at lave noget. Vi har fået rigtig god hjælp undervejs af vores egen forvaltning. Vi har også søgt en lille smule ekstern rådgivning til det. Tusind tak for det bidrag. Det er et stort maskineri, man sætter i gang, når man laver sådan her. Og hvorfor er det egentlig det her med selveje? Det giver nogle muligheder i forhold til at finansiere og fonde et projekt, det ligger langt ud over, hvad en kommune kan. Vel og mærke, hvis man siger, at man har et ambitionsniveau, der skal ligge i den helt høje ende, hvor bygningen i sig selv kunne være en attraktion at komme til. Vi har undervejs for inspiration og tierpils og alle mulige andre steder,
til, hvordan bygger man noget spektakulært, der i sig selv kan trække til. Men også fordi, i en erkendelse af, at vores historie er så unik, at den fortjener os at komme ind i rette rammer. Ellers kunne man næsten sige, at det var bedre at lade være, hvis det bare blev nogle glasmontre med portetråd. Når det så er sagt, så er det jo en klar fordel, at man kan lave en selvejende konstruktion, der skal kunne overfondet vise en driftig balance, inden man begynder at funde midler til at etablere sådan et stort sted, og have den gearing, der ligger ned over det. Så det er klart en vigtig milepæl, vi forhåbentlig sammen, som byrådet vedtager lige om lidt. Der er taget mange små skridt undervejs. Det her er jo til dato været det største skridt, Fredericia Kommune har trukket ud af den retning. Men så slipper vi da faktisk også herfra, ud af vores hænder. Som I kan se vedtægterne, de er skruet sammen, så er der en opstartsdefinition af bestyrelsen, og så er der noget, der foregår bag. Og da det ikke må være så i en selvejende, at man bare kunne sige, at det er kommunens forlængede arm, så er der nødt til at være et armslængende princip ned over det. Og det betyder, at vi ikke kan komme i en situation, hvor at man bagefter kunne sige, at det er bare Fredericia Kommune, der selv satte det hold. Det er virkelig dem, der styrer det, og det er egentlig ikke særlig selvejende. Og må ikke, man burde bruge kommunal anlægsramme på det, og der kunne være mange finder undervejs, der kunne være livet sur for os. Så det, der sker i første omgang, det er, at med de her vedtægter, så beder man Danske Museers organisation om at udpege en, og Landskomiteen for Bevarelse af Fredericia Vold og borgmester. Den lille kreds får så til opgave at finde nogen yderligere. Og i første gang finder de ikke yderligere fra byrådet. Og det er der god grund til, fordi hvis vi nu startede med at finde dem, så havde vi jo nu bestemt en indflydelse i en grad, man ikke længere kunne sige, der var armslængde. Vi skal så ud og finde nogle kompetencer, der supplerer det arbejde, vi tre ikke nødvendigvis kan. Der kunne være nogen, der har erfaring i en virksomhed, anden form for museum, kommunikation, jura, alt. Når det så er på plads, så kommer jeg til bagefter og spørger nogen, der har hjulpet ekstraordinært meget undervejs, og også kæmpet for det igennem mange år. Så vi spørger Susanne og Peter til, når vi kommer dertil. Men med sagen her, så bemyndte de mig til at gøre det. Det var vigtigt for mig at sige, at så ved, hvor I har. Ja. Det var mine indledende ord til en historisk stor beslutning for en helt særlig stabstøv i Danmarks historie. Susanne, værsgo. Tak for det. Jeg håber ikke, at signalere, at vi også har indskrænket ytringsfriheden her i byrådet, at det som mikrofoner i dag, nu skal jeg prøve at råbe lidt højere, fordi som borgmesteren lige har sagt, så er det her jo en glædens dag. Det er lige før jul, og det her det er en kæmpestor julegave, i hvert fald for mig og for Dansk Folkeparti. Som borgmesteren også sagde, så er der noget, der har arbejdet for det her i mange år. Jeg tror, det er 8 år siden, de fik afsat lidt penge til et andet prospekt, måske lidt mindre grad, som også blev udarbejdet rigtig flot, men så desværre fik lov til at ligge lidt med lidt støv på. Men set nu, hvor vi står, nu er det måske godt nok, fordi nu står vi så et helt andet sted, og vi tager nogle helt andre skridt i forhold til museerne i Fredericia. Og det er rigtigt, som Sten siger, det har været langt undervejs, og det er fordi, det er kringlet og skal udskille noget fra en kommune til en selvejende institution. Ydermere er det endnu mere kringlet, fordi at museumsloven er så indviklet og så fastlåst, og den har en masse principper. Fordi det er jo sådan, at man må ikke bare bedrive museum i Fredericia, uden at man er sikker på, at man gør det på et ordentligt grundlag. Man må ikke lave en historiefortælling om et land, hvis det ikke er fakta med indover. Så derfor så er det jo også, som borgmesteren siger, at i den bestyrelse, der skal være, skal der også sidde nogen, som har nogle faglige kompetencer inden for museumsdrift og inden for historie i hele taget. Men det er en fantastisk god dag i dag, også med de briller, jeg så også har for det udvalg, der er formand for bosætning og turisme. Der
hvor det her lige hånd i hånd med, at vi håber, vi får en masse flere folk til byen, folk der måske sætter sig her også på sigt og alt muligt andet, så alt i alt, så er det en rigtig god dag. Og ligesom borgmesterne vil også sige, at vi har fået utrolig god rådgivning og vejledning af vores egne jurister, og tusind tak for det, og også tak til dem, der har været med i styregruppen. Jeg var glad for, at jeg i forårsdag sidste år tog til fuglen og ringede til Dubai til Anders Østergaard, og ville prøve på at give ham en hel masse forklaring om, hvad det egentlig var, der kunne være som museum. Jeg havde forberedt mig grundigt, fordi det skal man jo for at få folk overbevist om, at det kunne være interessant at være med i. Men jeg tror kun, jeg havde snakket i 2 minutter, så sagde han bare, ja, det lyder spændende, skal vi ikke snakke mere om det næste gang, jeg kommer til Fredericia. Så der er vi så nu. Så det var helt fantastisk, at Anders Østergaard også har indvilget i og vil sætte sig i spidsen for det her. Og det er, tror jeg, helt absolut er det mand for med det kulturelle. Så for mig især og for Dansk Folkeparti, så er det en utrolig god forjulegave, vi nu her sætter i søen. Jeg ved godt, at der var lang tid med processer, hvor at før folk kan se noget fysisk i byen, men vi har taget et utroligt stort spring i dag, og det er jeg fantastisk glad for, så vi stemmer selvfølgelig for. Toppen, og så får Peter også. Ja tak, men jeg kan jo ikke blande den stemme i, men hvad Susanne siger, at det er jo glædens dag. Altså, at vi endelig tager første store skridt mod et fæstningscenter. Ikke bare et fæstningscenter, men et med privat islet. Fordi alle os, der sidder herinde, det er ganske udmærket, hvor snæver vores anlægsrammer er. Alle jer, der sidder ude på den anden side af skærmen, det er ganske udmærket, hvor stram økonomien er, når vi skal renovere skoler og daginstitutioner og meget andet. Vi har ikke pengene til det. Forestil jer, at vi skulle opføre et museum i kommunalt regi. Det vil godt nok blive en sølle omgang, og i hvert fald ikke noget fyrtårn for Fredericia. Det er helt sikkert, at vi har det gode museum, vi har nu, for de penge, vi har, skyldes rigtig, rigtig gode kræfter i Fredericia. Tusind tak for det, at vi kan fejre, at vi i dag tager det her skridt, glæder konservativt uendelig meget. Det har været konservativt hjertepød langt tilbage, også før jeg flyttede til Fredericia. Det var heller ikke tilfældigt, at konservativt har bakket op om det her i vores seneste valgprogram. Vi har hele tiden synes, at det var logisk, at man fik et fæstningscenter i Fredericia. Og jeg kan jo godt lide klangen af navnet fæstningscenter. Men det får være for os, der altid har stået for Gud, Konge og Fædreland, findes der ikke ret meget i Danmark, der indeholder mere Gud, Konge og Fædreland end lige netop Fredericia. Fædreland var der næsten, vi missede lige at blive hovedstad, men udover det, så er vi i hvert fald centrum af vores fædreland. Så et stort tillykke til os alle sammen, et stort tillykke til hele Fredericia. Det her, det kommer til at hæve vores selvindsigt, det her, det kommer til at betyde så meget for os, når vi kommer i gang til det. Så tillykke. Ja, tak for det. Så kan jeg jo gentage, eller jeg kan finde på noget nyt. Det er klart, det som er sagt, det synes Venstre også. Det er ikke så tit, vi siger det. Men det er klart, det er en festdag, og jeg vil gerne takke for en rigtig god proces, der har været omkring den byggegruppe. Det har taget noget tid. Fantastisk rådgivning, vi har fået undervejs. Det er en historisk dag, fordi det er ikke hver dag, vi gør sådan noget her. Så det synes jeg også, at det fortjener. Det er grænsekaos i yderstil, men grunden om, at vi tager sådan en stor beslutning, den synes jeg godt, at vi må knibe os selv i armen og sige, hvad er det egentlig, vi gør? Ja, vi gør jo det, at vi sætter Fredericia på verdenskortet. Vi gør jo det, at vi forhåbentlig skaber en ramme nu, hvor vi kan styrke turismen, forhåbentlig bosætning, hvor vi kan skabe arbejdspladser. Det er interessant at tænke på, at det også kan være med til at skabe flere arbejdspladser i vores by. Det kan skabe stolthed, at når vi spørger os selv til fredericianer, hvad definerer os som borgere i den her by, jamen så skal vi jo tænke på, at det er historien. Det er den, vi står på. Den skal fortælles i de her nye rammer til vores børn og børnebørn. Så det er en historisk dag. Det er noget, som er fyrtårn, noget, som vi virkelig kan være stolte af.
Og så vil jeg også bare lige sige til sidst, at det er jo også noget, som gør, at vi skal i gang med en proces nu, hvor vi inddrager rigtig mange gode mennesker. Vi skal have inddraget Fredericianen, vi skal inddrage vores borgere, organisationer, virksomheder, hvordan man kan være med til at løfte det fællesskab, for det skal man ikke alene. Og så hæver vi på, at borgmesteren sætter det rigtige hold, det har prøvet før, det tror jeg også, du gør her, og så vinder der et rigtig stort arbejde. Vi glæder os til at tage arbejdsansatte på og støtter selvfølgelig op omkring det her nye museum, som vi synes er et rigtig fint, bredt ord, der favner alt det, der vinder foran os. Tak for det. Ja, jeg vil starte med at sige, at det måtte jo komme. Det måtte jo komme, fordi det er naturligt for en by som Fredericia, at vi på et eller andet tidspunkt gør regnskabet for alvor op. Vi blev grundlagt i 1650, i en tid, hvor der var strid. En strid, som vi desværre fortsat ser. Gudskelov ikke i Fredericia, men jeg tror, det er et af verden og i vores nærområde. Men vores historie er levende, fordi vi holder det levende. Fordi dem, der var før os, har valgt, at ikke vil glemme de mennesker, som faktisk gjorde et meget, meget stort indsats, både for Fredericia som by, men også for Danmark, i form af, at vi var en garnison, og på det tidspunkt, hvor at vi kæmpede hårdest ved at blive udfald i 1849, jamen der var krig jo den måde, at man mødes et sted, mødes i en fæstning, og den der stod på vestningen på toppen af Skandinavien, der gav en lomme, var den, der havde vundet krigen. Og gudskelov kan man sige, for det skal ikke smadre hele land, men man kæmpede indtil den ene virkelig gav op, og så var den sag ellers afsluttet. Det fortæller jo, at vi bekymrer os, beskæftiger os, men også har vilje til at fremvise den historie, som vi har. Og det har vi gjort tapper og flot siden den hellige dag, den 6. juli 1849, hvor vi vandt. Vi vandt, fordi at vi kæmpede for det. De kæmpede for det, de troede på, og i dag kæmper vi for det, vi tror på. Nye Borgerlige har en meget stor forventning til DSI, Fredericia Museum, og det udvikler sig til, når du får fundet det rigtige navn, således at vi bliver noget, der er lignet med andre historiske seværdigheder, både nationalt og også internationalt, at det sted, hvor folk vil komme til og se, hvad vi har at byde på, og vi har at vise på. De ting, vi står med i Fredericia, har ikke haft de rigtige rammer for at på en god måde at præsentere det, vi har, den historie, vi har. Vi har, siger vi, Europas største og måske flotteste fæstningsanlæg i voldsystem, men i dag er det jo bare voldgrave, og det er volde med græs. Jeg kunne jo godt se, at den måde, der blev tænkt stort på, den kunne komme til at betyde, at man på et tidspunkt udviklede så meget, at man også gør en del af fæstningen i dag kampklar. Indretningen således, at man ikke bare kommer som turist og ser en grøn bakke, og vand på den anden side, men man rent faktisk ser en fæstning, som sådan en fæstning, den ser ud. På det tidspunkt, hvor soldater kæmpede i det. Man har lidt af tilsættet i dybet, og der er selvfølgelig det, hos mange andre gode idéer. Det koster penge, og som konservative sagde Tommy Jensen, så er det jo ikke noget, vi sidder med i hovedtal, og har kroner i hovedtal, vi kan bruge til det her i Fredericia Kommune, og derfor byder vi også særlig velkommen, at der er personer, som vi forventer i et eller andet omfang er villige til at støtte den idé, som nu bliver vedtaget lige om et kort øjeblik, således at vi kan få et rigtig, rigtig flot, hvad det måtte være, selvom en institution, museum, festningscenter. Nyborg stemmer naturligvis for sagen med stor glæde. Tak for alle fine bemærkninger. Jeg må lige starte med at præcisere, at der ligger ikke en eller anden forventning om, at når man vinder i styrelsen, så er man penge. Det er bare vigtigt for mig lige også. Det var dyrt til bilerne. Så må lige skille sammen på tidspunkt. Ja. Der er 8 indstillinger, og historien til karakterer, så tænker jeg faktisk vil gennemgå. Måske særligt den første. Et er at stifte den selvejende institution Museum Fredericia bestående af det nuværende kommunale museum, eller Fredericia Museum og lokal historisk arkiv, Martins Fond. 2. Stiftelsen sker på grundlag af de økonomiske forudsætninger, der er beskrevet i sagen, under punktet økonomiske konsekvenser. 3. Nu kommer jeg lige at spille lidt op, for jeg skulle lige være bevindet. De økonomiske konsekvenser med tillægsbevilgningen på serviceudgifter på 162.000 i 2024 finansieres af økonomi- og erhvervsudvalgets pulje
samt teknisk tilretning af budget 25-28 med 175.000 godkendes. Kommunen forpligter sig til på det relevante tidspunkt og i den rette sammenhæng at indskyde den nødvendige del af forskergrunden til realiseringen af en udbygning af museet. 5. Der sker en overdragelse af de aktiviteter, arkiver eller aktiver og medarbejdere, som i dag hører under museerne til den selvejende institution, Museum Fredericia. 6. Der sker en overdragelse af de aktiviteter, aktiver og medarbejdere, som i dag hører under Statens Historiske Arkiv til den selvejende institution, Museum Fredericia. 7. Dokumentparken og den store godkendes, og forvaltningen bemyndiges til at forhandle samarbejdsaftale, administrationsaftale, lejeaftale samt de øvrige aftaler på plads med bestyrelsen i den selvejende institution samt foretage mindre, hvilke grundlæggende ændringer og tilpasninger af bilag 2, 3, 6, 6A, 6B, 6C og 7, som måtte vurderes nødvendigt i forbindelse med dokumenternes underskrift af den nye ledelse i den selvejende institution. 8. Den umiddelbare forvaltning af forhold vedrørende DSI Museum Fredericia herunder det fremadrettede tilsyn med DSI Museum Fredericia fortsat er udvalgt placeret i Kulturindkomstudvalget. Jeg skal se, om man kan stemme for. Et enigt byråd. Tak for det. Det var byrådsmødet. Tak fordi I kom. Jeg er helt sikker på, at der er nogen, der er klar til at tag de interviews, der må være, og vi beklager, at der ikke var bestilt mikrofoner til det her møde. Så vi må tage lidt højere. Ja. Mødet er hævet.